Der var en seddel. Og lige så ved det, når man får en seddel, så begynder det at gå med den. Jeg får med om det her, det er noget andet. Jeg kan ikke snakke om det glade for det. Han sagde slender, og så kommer jeg i tanke om, at jeg faktisk spiller op til at slender. Og hvis I synes, jeg er rigtig dårlig til at spille, så er det meget okay, for jeg er lige begyndt at spille det. Eller ikke spille det. Det er pisse hyggeligt. Jeg har på fornemmelse, at han springer op i hovedet, som jeg ikke ved. Jeg har ikke lyst til at gå ind i det hus der. Jeg har det her om ja. Der plejer ikke engang nogen anden side. Jeg har ikke stedet på det. Jeg har det her om der var men jeg lige pludselig stopper det her, så må jeg til helt undskylde, fordi jeg bliver strækket. Nej, jeg tager ikke gå ind. Ja. Åh nej, der er den der dumme tunnel der. Jeg ved ikke, at man kan gå ind, og jeg ikke har det på, så jeg kan ikke have det på, så vi kommer ind i det kommer jeg til efter. Der kommer op på. Ja, men nogen, jeg kan ikke huske på den der på stenen, hvor den er sten er. Det skal bare gå rundt, så det er sådan en sten. Så starter med at gå ind i huset, den har brugt, hvis jeg får på derinde. Så er det sten, den der. Men lad os bare starte i stedet, så det er bliver hyggeligt. Jeg tager til huset, og det er mest hyggeligt at være derinde, så jeg starter. Jeg husker, man kunne spille med gunmode. Så det er nogen, der siger, der er. Så er det noget med, så kan du have pistoler. Og det hjælper nok ikke efter koncentrering. Hvor er det en fin til en husstand? Ja, og heldigvis kommer han først med en uden at passe hjem. Problemet er bare, så snart du går ind i huset og tager sædlen, så han kommer lige bagved dig. Hvor er det huset? Tak for lidt. Og vi spiller i 5 versioner bag højde. Vi spiller i 0.9. Vi spiller sådan en 0.9.5 til en område. Det er ganske noget. Det er bare et land. Hvor er det husstand? Bare forsøge at finde en steder, hvor der er normalt en side. Og hvis jeg synes ikke, det er så grund til, at jeg begynder at læse noget, det går, når jeg går til en som selv. Huset er nærmest med den der. Og hvis jeg ser en selv her, så husker jeg ikke, nej, jeg skal køre på, hvor den er, så går jeg ind og tager den tid. Ja, hvis jeg finder en her, så husker jeg på, hvor den er, så går jeg ind og henter til en stedet. Og jeg husker, det er vildt hyggeligt, at der er en, der er den. Hvor man havde glemt det, så jeg glemmer det. Det er en vej her. Ja, her. Jeg er på min. Men den er lige med til. Og jeg må gerne se ham, ja, hvis jeg ser ham på et tidspunkt, så må jeg gerne bare grine, hvis jeg ikke ser ham. Så, ja. Jeg er ikke den bedste, jeg ser ham ikke til lyset, men jeg skal godt se ude på det, som den her. Det er ikke nemt at se. Ja, nu så kan godt være lidt uhyggeligt. Ja. Kom nu, søde. Jeg vil gerne have søde. Hvis jeg ikke ser nogen sted, så skulle jeg jo hente den der åben på tanken. Det tænker jeg så ikke, så var den herovre. Så var den herovre.
Hvordan kan det være, der egentlig kommer der må man så op i jorden, når jeg går på flis? Nej, var en. Den her. Sådan, hvis der er en, så er den der. Så der er et rum tilbage, og hvis der ikke er en der, så går jeg ud med den på den. Så går jeg hen og den på tanken. Bare lidt på min. Jeg forberedt på at sidde og drikke af din maske. Jeg vil bruge det til. Kom så. I want you, Slenderman. Hvorfor skulle vi hjælpe dig? Nu begynder det sjovt. Nej. Det kan gøre hende sådan lige placerer hjemme. Og så ser han på, og ser på i slinder. Ja, på YouTube. Og så der er mange der tre sider der, så er det bare på vej rundt om på der store træ. Og så stod den bare sådan. Jeg så faktisk lidt på ham. Altså jeg har sagt sådan, at jeg har ikke set ham, men på noget tidspunkt, så jeg har bare sagt, at jeg sagde til mig selv, at når jeg ser ham, så står jeg bare stilet der ham sådan. Og når man spiller med en Minecraft mod eller sådan, så siger den ikke, Slenderman Slane, altså så den take i stedet for Slane. Ja, men altså, ja, det synes jeg, at man bare skal vende sig om og bare lidt ikke. Ja, han er der. Der. Ja, han er dig, Slender. Jeg var nøje med dig. Han er stadig. Så bare lidt mod ham og det sjovt. Bare et. Aloysius Slenderman, jeg lige den krabber. Come on! Og så se hvad der sker lige om lidt, når jeg kommer. Hvilke er hans?